Finest, der ligeledes blev Præmie Hingst i færden i 2013. Total of 9.6 altogether. Sanchofos morfar behøver vi jo ikke at komme med nærmere præsentation om, at han ikke bliver udskrevet, men står flot herude foran, nemlig Don Ciuffo selv. I tredje generation finder vi hingsten Atatürk, som er far til på Sanchofo, er der flere gråd af hingsten, nemlig Atlas, der var flot hingst i Hannover i 71, Lindberg, Campbell-Check, eller hest i både tur og springning. Sanchofo her er kåret mod dansk varmblod, svensk varmblod, Hannover og i Oldenborg. Her mens vi ser prøver på samtale ham her, altså den sorte perle. Ja, det er sikkert rigtigt, men der ser holdning fra ham i gang. Altså, Blodhorses sorte perle. På en tyv stjerne i svøb, 5-årige Blodhors, Sanchofo. Blodhors Sanchofo. The sire is Don Ciuffo, and he is the black pearl of Blodhors. Today, young upcoming. Ja, lad os bare prøve at se, at han kan få en lidt større klapsalve. Jeg tænker, at dem her, der bliver nødt til at vende sig til det. Interessant for junior Blodhors Sanchofo. Her er det Blodhors Sanchofo. And this is his foal. The dam is after Blodhors Sank. And the sire is Sanchofo after Blodhors Don Ciuffo.